Hej. I den her video skal vi tale om, at arealfunktionen er en stamfunktion. Det er den her meget vigtige sætning inden for integralregningen. Videoen her handler primært om en gennemgang af beviset fra bogen, der hedder Lærebog i Matematik A3. Det første vi gør, det er lige at tale om, hvad vi forstår ved en arealfunktion og ved en punktmængde. Så en punktmængde, som i det her tilfælde hedder m, det er det, der er farvet blåt her, og det er afgrænset af grafen for f og x-aksen og den lodrette linje over ved a og den lodrette linje over ved b. Så det er det, vi populært sagt bare kalder arealet under grafen fra a og hen til b. Formelt så kan man skrive det op som en mængde, som der står hernede i bunden, og der står, at punktmængden m består af alle de punkter x, y, hvorom der gælder, at x ligger mellem a og b. Der står, at x er større eller lige med a, mindre eller lige med b. Og at y ligger mellem 0 og f af x. Det vil sige, at y-værdierne ligger mellem x-aksen og funktionens graf. Så det er altså punktmængden m. Godt, nu indfører vi så det, vi kalder en arealfunktion. Og arealfunktionen, den betegner vi store A af x. Og det er vigtigt at sige, at det er arealfunktionen, som har udgangspunkt i lille a, altså udgangspunkt i tallet herover. Så store A af x, det vi kalder arealfunktionen, den måler arealet under grafen for f fra a og hen til det tal, vi sætter ind på x's plads. Så det, der er skrevet med blåt her, hedder a af x, fordi den nu måler arealet fra a og hen til x under grafen for f. Det betyder med andre ord, at hvis vi sætter a ind i den, så måler den arealet fra lille a og hen til lille a. Det areal er selvfølgelig 0. Og hvis vi sætter b ind i den, så måler den arealet fra a hele vejen over til b under grafen for f. Og det er det, vi faktisk betegner arealet af hele punktmængden m, som faktisk er den, vi er interesseret i. Godt. Selve sætningen, som hedder sætning 1, 6, 1, er egentlig ret simpelt formuleret. Det er beviset, der er det interessante her. I videoen i hvert fald. Så der står, at vi skal lade f være en kontinuert, ikke negativ funktion på intervallet fra a til b. At den er kontinuert betyder jo, at den er sammenhængende. Der er ikke nogen spring eller huller i grafen. Den er ikke negativ, det betyder, at den ligger over x-aksen, det vil sige, at alle funktionsværdier er positive, er oppe på den positive del af y-aksen. Og så er det på et eller andet interval for x-værdierne, som er mellem a og b. Godt, så selve påstanden i sætningen er, at hvis det deroppe er opfyldt, så er arealfunktionen, som var det, vi talte om før, arealfunktionen med udgangspunkt i a, den er en stamfunktion til f. Så simpelt er selve sætningen. Altså at arealfunktionen hernede, som vi ikke kender, den påstås altså i sætningen at være en stamfunktion til den funktion, hvis graf er tegnet her. Godt, så det vi skal bevise, det er, at arealfunktionen, store A, at den er differentiabel, og at dens differentialkvotient hedder f af x0. Fordi hvis det her er rigtigt, så er store A jo netop en stamfunktion til lille f. Definitionen på en stamfunktion er jo, at når man differentierer den, så får man selve funktionen, som hedder f i det her tilfælde. Godt, nu starter vi så selve beviset. Vi vælger et x0, der ligger i intervallet fra a og hen til b. Og vi viser først, at differenskvotienten for a, altså det der står her, som du måske husker fra 2G, at det udtryk har en grænseværdi, og at den grænseværdi er f af x0, når, eller for x gående mod x0 fra højre. Det er det plusset her betyder. Det vil altså sige, at vi lader x nærme sig x0 fra højre ned på x-aksen. Så det her det er det første, vi vil vise. Vi har ikke vist noget endnu, men det her det er det første, vi vil vise. Og det er det, som med andre ord vil sige, at a er differentiabel fra højre i x0.
Her er det vigtigt lige at minde om, hvad er det definitionen er på at være en differentiabel funktion. Så nu har jeg taget et lille udklip fra 2G-bogen. Den siger altså, at når f er differentiabel i x0, så vil den her brøk, som jo er differenskvotienten eller sekanthældningen, så vil den have en grænseværdi, når x går mod x0, og vi betegner så den grænseværdi f mærke x0. Med andre ord, f er differentiabel i x0, hvis differenskvotienten, altså brøken her, har en grænseværdi for x gående mod x0. Denne grænseværdi betegnes f mærke af x0. Så det her nede, det er selve definitionen på, hvad det vil sige at være en differentiabel funktion. Nu har jeg gentaget sætningen fra en forrige slide, men nu har jeg skrevet det for a i stedet for. Så hvis vi vil fortælle, hvad er definitionen på, at a er en differentiabel funktion, så vil det altså sige, at a er differentiabel i x0, hvis differenskvotienten for a, og den ser jo sådan her ud, hvis den har en grænseværdi for x gående mod x0. Denne grænseværdi betegner vi a-mærke af x0. Så formålet med den her del af beviset er altså at vise, at den her differenskvotient har en grænseværdi, når x går mod x0, og at den grænseværdi kommer til at være f af x0. Fordi vi ved, at hvis den eksisterer, så må vi kalde den a-mærke af x0, og hvis den grænseværdi er f af x0, så må de to ting være ens. Og det var jo netop det, der var ideen i beviset her. Kigger jeg lige en slide tilbage. Godt. Nu kigger vi over til højre her. Vi har igen grafen for f, og vi har markeret vores x0, og vi har markeret x, og skraveret den blå del af området, den blå del af arealet under grafen. Vi antager nu, at x ligger til højre for x0, det kan man også se på tegningen. Og det der står hernede, det er, at a af x minus a af x0 må så være arealet af den farvede punktmængde. Og det giver jo meget god mening, fordi a af x, det er arealet under grafen fra lille a og hele vejen over til x. Fra det skal vi trække a af x0, som jo er arealet fra lille a og hen til x0. Så forskellen på de her to vil netop være det blå skraverede areal, den blå punktmængde. I næste trin her, så skal vi lige have fat i, at f jo er en kontinuert funktion, og derfor har den både et minimum og et maksimum på det her interval fra x0 og hen til x. Vi ved, at der findes minimummet og maksimummet, når f er en kontinuert funktion, og det har vi jo faktisk antaget, at den er i starten af beviset her. Så derfor ved vi, at der eksisterer et minimum, og vi kalder det sted, hvor der er et minimum, det kalder vi for x1, og det sted, hvor der er et maksimum, det kalder vi for x2. Nu kigger vi så kun på området mellem x0 og x, og så prøver vi at kigge på nogle arealbetragtninger herinde. Så vi er sådan set stadigvæk interesseret i den blå punktmængde herinde. Det jeg har markeret med orange her, det er et rektangel med bredden x minus x0, det er bredden hernede, og højden f af x1. Højden er jo netop begrænset af minimumsværdien på intervallet fra x0 til x. Så den orange kasses areal må være x minus x0 gange f af x1, altså det der står deroppe. Det areal er tydeligvis mindre end eller lige med a af x minus a af x0, som jo er den blå punktmængdes areal. Den blå punktmængdes areal må være mindre end, det var den blå punktmængdes areal, må være mindre end det jeg har markeret med grønt herovre, som er rektanglet, der er bestemt af maksimummet i intervallet mellem x0 og x. Det grønne areal herovre, det har jo bredden, eller det grønne rektangel, har bredden x minus x0, og det har højden f af x2. Det vil sige, det har arealet x minus x0 gange f af x2. Så det vi gør her, det er sådan set at finde et relativt simpelt udtryk for et rektangel, hvis areal er mindre end det vi er interesseret i.
og et simpelt udtryk for arealet af et rektangel, der er større end det, vi er interesseret i, sådan så det areal, vi er interesseret i herinde, altså det blå, det er klemt inden imellem to størrelser, som vi godt kan arbejde med. Godt, så i denne her ulighed, så udnytter vi nu, at x minus x0, altså afstanden her fra x hen til x0, er større end 0, så den størrelse må vi dividere igennem med i hele vores ulighed. Når vi dividerer herover i det første led, så forsvinder parentesen x minus x0, derfor får vi bare f af x1 tilbage. Når vi dividerer i den midterste del af uligheden, så får vi a af x minus a af x0 divideret med x minus x0. Og så får vi efter det sidste ulighedstegn f af x2 tilbage, fordi vi jo netop har divideret med x minus x0, sådan så x minus x0 går ud med x minus x0. Nu lader vi x nærme sig x0 fra højre, altså x-værdien herover nærmer sig x0 uendeligt tæt. Så lægger vi mærke til, at både x1 og x2, de jo per definition ligger imellem x og x0. Det var der vi fandt og navngav dem tidligere som minimumstedet og maksimumstedet. Så når x nærmer sig x0, så må x1 og x2 jo også nærme sig x0, fordi de er jo klemt inde imellem x og x0. Og fordi f er en kontinuert funktion, så kan vi ligesom vide, hvor funktionsværdierne går hen, når vi ved, hvor x-værdierne går hen. Med andre ord, f af x1 må gå mod f af x0, og f af x2 må også gå mod f af x0. Altså, hvis vi kigger over på tegningen til højre, så vil f af x1 nærme sig f af x0, og f af x2 vil nærme sig f af x0, når vi presser x'et tættere på x0. Men hvis både f af x1 nærmer sig f af x0, og f af x2 nærmer sig f af x0, så vil vi jo på grund af vores dobbelte ulighed oppe i toppen, ende med, at a af x minus a af x0, divideret med x minus x0, også vil nærme sig f af x0. Det er også det, der er illustreret på tegningen til højre, at f af x1 nærmer sig f af x0, og f af x2 nærmer sig f af x0, men inden imellem de to vil vi have vores differenskvotient for a, altså a af x minus a af x0, divideret med x minus x0, så den vil også ende med, eller have grænseværdien f af x0, når x nærmer sig x0 fra højre. Dermed har vi altså, at differenskvotienten her har en grænseværdi, når x går mod x0, og at grænseværdien er f af x0. Vi ved jo per definition, at hvis den grænseværdi eksisterer, så må vi betegne den a-mærke af x0, og derfor må a-mærke af x0 være det samme som f af x0. Og dermed er arealfunktionen en stamfunktion til f af x. I hvert fald når vi arbejder fra højre mod venstre. Så vi skal sikre os, at det også gælder fra den anden side. Og det er så samlet på sliden her. Så nu er x mindre end x0. På den måde så kan vi bytte om på x og x0 i vores argumenter fra lige før. Og det vil så lede til, at arealet af det lille rektangel vil være f af x1 gange med. Og læg mærke til, at rækkefølgen er omvendt nu, nemlig ganget med x0 minus x. Det er altså mindre eller lige med arealet af den blå punktmængde, hvor der igen er byttet om på x og x0, som er mindre eller lige med f af x2 ganget med x0 minus x. Så dividerer vi igennem med x0 minus x. Det må vi godt uden at vende ulighedstegnene, fordi nu er x0 minus x jo større end 0. Derfor får vi det anden linje i udtrykket heroppe. Hvis vi i tæller og i nævner bytter om på rækkefølgen, altså sådan så der står a af x minus a af x0, så må vi godt det, hvis vi sætter et minus ude foran en parentes. Sådan så er det sådan set altid med subtraktionen af to tal. Hvis man bytter om på rækkefølgen af de to, er det lovligt, hvis man bare sætter et minus foran. Og derfor får vi den tredje linje hernede.
hvor vi så ser, at der står et minus i tæller og et minus i nævner, som kan reduceres bort, så bliver parenteserne overflødige, og så får vi den nederste dobbelte ulighed, som siger, at f af x1 er mindre eller lige med a af x minus a af x0 over x minus x0, som er mindre eller lige med f af x2. Ligesom før, så ved vi, at f er kontinuert, derfor vil vi vide, at når x nærmer sig x0 fra venstre, så vil både f af x1 og f af x2 nærme sig f af x0, men inden imellem de to vil vi have differenskvotienten, altså a af x minus a af x0, divideret med x minus x0. Så den må nødvendigvis også nærme sig f af x0. Så nu har vi altså vist, at grænseværdien for a's differenskvotient, både fra højre og fra venstre, er f af x0, og derfor må f af x0 være det samme som a mærke af x0. Og sætningen er dermed bevist.